Hej og velkommen til den her video. Jeg hedder Sebastian, og det er min storebror Johannes. Og i dag der havde vi tænkt, at vi skulle lave sådan en lille ischance. Vi skal se, hvem der kan have en isklump i hurtigt sekunder i munden. Er I klar? Nej, jeg kommer tilbage lige om lidt. Vi skal lige have et stopur. Nå ja, vi har det her. Min iPad. Og så går vi ind. Vi kan jo bare se, hvem der først tager den ud. Sebastian. Nå ja. Så er I klar? 3, 2, 1, nu. Og vi har en is lige til at slutte ned med. Jeg vandt. Okay, det foreslår jeg, at I ikke skal gøre. Skal vi prøve at bytte terning? Nej. Jo, det kan være min er nemmere. Okay. Er du klar? 3, 2, 1, nu. Så røg min ud. Lad os gå ud med den, ikke? Men det var den video. Men hvis I godt kan lide den, så skriv noget i kommentaren, om I vil have flere videoer med challenge. Ellers så giv os et kæmpe like eller et dislike, hvis I ikke kan lide den. Og så må I også kæmpe like. så giv os et kæmpe like eller et dislike. Og I må godt skrive noget under, hvorfor I giver os en dislike. Så vi ses. Min storebror er lige på toilettet.